bold med venstre ben til Forrestøt. Forredning, super redning på hovedstød fra Jens Dage, der bliver efterladt helt alene med Forrestøt stang. Men Jesper Rask, den tidligere AGF-reserve, gør sig bred og god her. Ja, vi har set mange syge redninger i sæsonen. Det her, det er helt i top. Hammershøj Mistrati. Godt løft, og der er der masser af plads til Jaume Mankwa. Så han er med indlægget, og den er faktisk rigtig fint slået af sted. Stage holder den i kå. Godt vippet tilbage af spilmand, der finder på noget spændende. Sander. Godt spil. Rigtig godt vendt. Amini. Indskiftet. Bundo! Nøj! Endnu en gigantisk redning af Jesper Rask. Og som du siger, Jesper Rask, endnu en formidabel redning. I forhold til AGF's anden halvleg i Farum, så skal de jo ikke løbe ind i noget lignende, for der gik de fuldstændig i stå. Det her går hurtigt. Amini. Rask må op med endnu en god idé. Så Anders smækker den ind. Ja! Per Kanstrup står den i mål. Og så bliver det alligevel hvid jul i Aarhus. Så er der alligevel en krog i top 6. Og så er der alligevel nogle hvide hjerter, der får lov at banke under trøjerne her på CS Park. Kanstrup med selvmål. 2 kampe i træk. Og nu en scoring, der skaber brede smil hele vejen rundt her. Wow. Den er scoret. Ligesom vi sagde for salt, hen over Hårdtorpen, er jo brugspillerne direkte mod Rask, og så løb på tværs af boldens flug. Det er imminent, det her Rask. Tror, han har den. Hov, hvad skete der? 1-0 til AGF. 3 livsvigtige point. Jesper Rask har lavet 2 vidunderlige redninger. Det lignede pointgivende redninger her i Aarhus, men nu er han fældet efter endnu en fejl. Ja, det han kunne have gjort var at kaste sig frem i den som en supermand og boksen væk. Det er det eneste, han kan. Den er så godt svunget ind af Sander. Han fløjter af. Anders Poulsen, det holder han ikke over ved. Jakob Nielsen jubler, og AGF'erne lever er stadigvæk i betragtning til top 6. Imens Hobro i de døende sekunder må konstatere, at de fortsat er frosset fast hele vejen hen over julepausen i bunden af Superligaen.